Hos os betyder det meget, at medarbejderne trives og har det godt. Derfor lægger vi stor vægt på medarbejdertrivsel og god energi i hverdagen. For jeg tror på, at en medarbejder, der er med til at skabe sin egen hverdag, er en gladere medarbejder. Jeg elsker de mange udfordringer, der kommer her hos Dutra. Jeg elsker den forskelligartede arbejdsdag, og jeg elsker samspillet mellem kollegaerne og teamet, og at der både er plads til seriøsitet og humor. Det jeg godt lide ved Dutra, det er frihed under eget ansvar. Det giver mig som tekniker mulighed for at vejlede vores kunder, kigge træningsmateriale, udvikle kundespecifikke løsninger. Samtidig giver det mig muligheden for at bruge min tekniske forståelse til at udvikle nye produkter i Dutra. Jeg er rigtig glad for at være hos Dutra, og det er jeg blandt andet fordi, at jeg har friheden til at sammensætte min egen hverdag, sådan så jeg synes, den fungerer bedst for mig. Og en god dag for mig, det er ude hos mine kunder eller ude på byggepladsen. Og jeg er samtidig rigtig glad for det team, vi har på kontoret, hvor vi hjælper hinanden og har et rigtig godt sammenhold.